Så skal der af møg til, inden de hele det bøver og bliver træls og siger fast og nø andet. Både hvor jeg står og svejser og leger med drejebænken og alt muligt andet. Men en helt anden ting, man kunne lave med sådan en lift der, som ville være meget smartere, måske på en måde, og også meget nemmere. Det er sådan lidt skæg. Også specielt for en som mig, som nok aldrig nogensinde bliver helt voksen, fordi jeg synes, det er sjovt at lege med sådan nogle ting engang imellem. Nø. Ræs op og nier af række med den der travler der. Det ville da være rigtig skæg. Nu håber jeg, at der er nogen, der bliver glade, fordi at nu viser jeg det med den her havetraktor, hvordan jeg har lavet den der lift der bagpå. Men lige inden det, så lad os lige fortælle en bitte ting eller to om den her havetraktor. Fordi at sådan kort fortalt, så har jeg faktisk ved at have haft den i temmelig vimmelig mange år. Og jeg har jo så lavet nogle film over den i forvejen, og hvis der er nogen, der kan se nogle af de film, så har jeg lige her, ja det er hvad det så er i dag, eller i går var det, oprettet en playlist herinde på min YouTube-kanal, som hedder Havetraktor, hvor det så er, som man kan se, de film, som jeg sådan lige kunne huske og lige kunne finde, som jeg har lavet om den der havetraktor, og blandt andet så er der en film om, hvordan jeg fortæller, hvordan jeg har lavet den der udstødning, fordi at den lavede jeg faktisk den der traktor, der inden jeg begyndte at lave film på YouTube. Og så er der også en film med, hvor jeg sætter den der på, ombygger den, fordi den havde siddet på en gammel havetraktor, som jeg havde før. Og så er der også et par andre film. Og så er der også en, som hedder Historien om havetraktoren, hvor jeg fortæller lidt sjove ting, og hvor jeg også leger rundt med den lidt nede i køkkenhaven. En anden ting, som jeg også kan lave en film over på et tidspunkt, hvornår jeg gør det, det ved jeg ikke, det er nemlig, hvordan at jeg har fået stavlet de der store alufælder der på den der traktor der, fordi at det laver på sådan lidt en spøjs måde, men for dem, som har set Historien om sæbekassebilen, som der også er en playlist over, hvis I begynder at kigge på den, og så ser, hvordan at de der hjul er sat på den, så ligner det sådan lidt det samme, fordi at det er næsten lavet på samme måde, fordi at faktisk de hjul, som sidder på sæbekassebilen lige nu, og de der hjul, som sidder bag på havetraktoren der, det er det samme sæt fælge, de kommer fra. Og det er faktisk lavet sådan, at den her havetraktor her og sæbekassebilen passer for eksempel boldmønster med en med de gamle golfer og ser der og sådan noget. Så det er sådan rimelig nemt at finde nogle hjul, der passer. Men nu skal vi snakke om den der mekanisk lift og den der traktor der. Og det ser jo så sådan her ud. Og jeg tror nok, jeg har sagt det før, men ellers siger jeg det igen, at det her mekanisk lift-halløje her, det kunne godt være lavet meget bedre og meget smartere. Og det passer faktisk ikke sådan helt godt på den her traktor, og det er så grunden til, at det gør det, er at det også i sin tid har været lavet til en anden havetraktor, fordi for mange år siden, eller en del år siden, der havde jeg sådan en Johnsonet havetraktor. Og den her kofangerfætter, som sidder på forenden af den, og den her mekanisk lift var faktisk lavet til den. Og så finder jeg så ud af, at det er sådan rimelig nemt kommenteres på den her, ved lige at bruge nogle huller i den her jernramme, som sidder her, og så skrue skidtet på. Men eftersom jeg nu har banket sådan nogle store hjul på den der traktor der, så er den lige en del højere end den der en anden havetraktor, som jeg havde. Og det er der så sådan lidt udfordring i, men det fortæller jeg så lige senere her, hvad det er, det går ud på. Fordi man kan sige, at alle her skrammel her er sådan meget enkelt fortalt, egentlig bare et stort hængsel. Nu så lige lægger den her ned, og så skal jeg lige have fundet en blyant her bagved. Fordi det, som der sidder på traktoren her, der sidder bare sådan et røgfætter, der er lavet ud her. Og så bolder på herinde, og så går den så ud igen her, så sidder der sådan noget tingeltangel her, som lige fortæller lige om lidt, hvad det er. Det er den der del, der som sidder på traktoren der, som er fastmonteret der. Og så har vi sådan en aksel, der går ud her i den ene side her, så tager den ene af de her liftarme, om man vil kalde den det. Og så herover så har vi så den anden, som sidder her ude på ydersiden herude. Og så her på indersiden her, har vi så håndtaget her. Og der er så, kan man sige uheldigvis, kun to indstillinger på den her lift. Det er enten helt op, eller også sådan, bare sådan en sjov flydestilling. Og
igen kunne det laves meget bedre og meget mere holdbart. Fordi at det eneste, som der holder den her lift, når man har den helt op at hænge, og når man har et eller andet redskab bagpå, det er kun det her stykke rundjern, som sidder her. Som så starter hernede og kører ind igennem, så er det et stykke hydraulikrør her, og så kører det så igennem et stykke vandrør der, som lige sådan hurtigt blev svejset på, fordi at den havde et lille problem med den bøje. Og så sidder der andet stykke hydraulikrør her, som er svejset på det her stykke rundjern. Og nu glemte jeg at sige, at den her den er så svejset ind på håndtaget der. Og så her sidder sådan et stykke hydraulikrør, som er svejset på, og så her imellem her, der sidder en fjeder. Og så er der et andet stykke hydraulikrør, som også er svejset ind på den her, som så gør, at man har sådan en fjederpåvirkning her, som gør, at den her fætter hernede, den kan trækkes ud og ind. Og så når man så kører opad her, så når man så trækker den her op, og så løfter den helt op, så låser den inde bagved i den der fætter, som måske kan være svær at se, som nu sidder derinde bagved. Og så er den så helt op i den højeste stilling, som den kan være. Noget, som kunne være smart at lave på det her, for det kunne holde lidt bedre, som jeg også skal have gjort på et eller andet tidspunkt, når jeg lige synes, det er sjovt, det er, at der skal laves om på alt det her. Fordi at det, som jeg vil prøve at gøre på et tidspunkt, er også at lave den her del om, som så er svejset på herinde bagved. Sådan at man kan sige, at den her cirkel, man har her, eller halvbue her, bliver meget større, sådan at den kommer måske helt herud at være, så man har meget større vandring på den her. Og så også kunne lave, i stedet for det her tynde stykke, det er sådan noget, 8 mm rundjern, eller 6 mm, sådan noget, sådan at det var meget kraftigere. Og så man kunne have sådan en lang halvbue rundt her, hvor man kunne så lave en masse hakker ind i, så man havde flere indstillinger på, hvor man kunne have den til at sidde hen. Fordi man kan også sige, at problemet med den her er, at nu hvis jeg, når jeg så bruger den, så plejer jeg at så trække håndtaget op her, og så drejer den her ud, for så sidder sådan fedt, som der kan holde den der. Fordi at hvis jeg glemmer at gøre det der, og jeg begynder at køre ned i køkkenhaven eller med min hav eller min plov, så hvis jeg den der, den sidder hernede bagved, og så rammer det der stop der, så skal der af mod til, inden det hele det bøger og bliver træls og ser fast og nød andet. Så det er en ting, som jeg lige skal arbejde lidt på. En anden ting, som der er at fortælle lidt om det her, og som så heller ikke passer på det her, fordi at den ikke er bygget til den her traktor, det er en ting, som at jeg har fundet ud af, som kan være smart at tænke på, hvis det er, man selv begynder at rode med sådan en skrammel her. Og det er, at nu hvis man har sit redskab til at sidde bag på traktoren her, og så når man så kommer, nu finder jeg lige en af mine redskaber om lidt, fordi at, så når hvis man har indstilling på de her liftarme, så er sådan, at de sidder vandret her. Det vil være en meget god idé at have sin liftarm her til at sidde vandret, når det redskab, man har, er nede i den jorddybde, som man synes, der er sjov. I hvert fald sådan som det her laver, hvor man ikke har noget til at holde den fast. Fordi at så får man et dejligt lige træk i sit redskab, hvilket er rigtig smart. Og nu finder jeg lige en ting, fordi så kan jeg sådan meget bedre fortælle, hvad det er, der går galt, hvis det er, at det ikke passer. Jeg har så fundet min harve til traktoren her, og få den hængt bagpå. Og sådan lige til at starte med, så kan man sige, at det her det er sådan set nogenlunde godt, fordi at sådan som den er her, hvor den ligger ned på gulvet, ikke? Og så undtager lige den der tand, som er bøjet lidt, rammer ikke gulvet, eller så passer det sådan nogenlunde. Og på en måde, så er det egentlig fint nok, men det som jeg snakker lige om før, det kan man så se her, fordi at nu har liftarmene sådan en meget, meget skrå vinkel den vej ned af. Og det der så sker, når man kører fremad med traktoren, det er jo, at der faktisk egentlig sker det, at nu når man begynder at trække med traktoren, så den prøver på at løfte haven opad. Og det kan man så sige, det er ikke sådan skide genialt, men en anden ting, som så heller ikke er sådan helt vildt genialt ved det her, det er sådan, som den står her. Og så må man sige, nu når jeg så kører hen ad jorden, og så at haven begynder at tage fat, og den sådan lige så stille roligt selv falder ned af jorden, så vil den ikke køre sådan her ned af, men det den vil gøre, det er, at den begynder at køre den her ned, at den bagerste del af haven her vil begynde at gå dybere ned i jorden, end den forreste del, den gør. Og det er så svært at undgå på den måde, som at det er lavet her. Men man kan sige en ting, som man kan gøre for at få det her til at blive bedre, det er, at jeg kunne bygge noget på her, på forenden af haven her, så jeg kunne få det længere, få de her stykker jern her længere opad, så at min liftarme kunne blive ikke vandret, men lidt over vandret, når den står her på gulvet hen i værkstedet. Og lige præcis det trick der, det var jeg så ved at prøve at rode lidt med, og fik det sådan nogenlunde til at lykkes. Den gang, hvor jeg lavede en plov til den der havetraktor der. Ja. Ud af
dele, blandt andet fra en gammel kompressor af. Så fik jeg med en plov hængt på traktoren, og her kan man så se på en rimelig god måde, hvad det er, jeg mener, fordi at, hvis man kan se det, fordi at, nu kan man se, at mine liftarme, de står sådan lidt, hvad man kan sige, lidt højere end vandret, eller over vinkel, eller hvad man vil. Og nu har jeg så ploven til at hænge her hen bagpå, og nu har jeg så fundet ud af, at der ikke er noget løft i mit hjul her, men det er så et mindre problem. Og man kan sige, en hage ting ved alt det her, det er, at det vejer temmelig meget, så man skal faktisk have en hel del ved det der håndtag der, for at løfte det der med håndkraft der. Men nu hvis man kigger hernede ude gulv, så kan man så se, hvad jeg mener, fordi nu står ploven sådan, at den vipper opad med bagenden her. Og så når det så kommer kørende hen ad jorden der, så vil den selv finde vej nedad, og så begynde at krasse ned i jorden. Og ja, den her plov kunne være lavet meget bedre og meget smartere, men det var sådan lige det, jeg lige kunne finde på, og hvad jeg lige havde på det tidspunkt. Fordi at det her skær alt muligt er måske ikke sådan helt vildt imponerende godt lavet, men det virker sådan nogenlunde, og nu ser det sådan meget snæsk ud, og det er så fordi det hele det smut ind i smørfedt for at forhindre, at den skulle ruste. Det, som jeg godt kunne tænke mig på et eller andet tidspunkt at lave det der sjov med den der plov, det var at finde sådan nogle forskere eller skær eller sådan et eller andet fra en rigtig plov af. Fordi så kunne det være sådan lidt sjovt måske, og så kunne det måske sådan være rigtig sjovt, hvis nu man kunne finde to af dem eller andet, så kunne man lave sådan en tofugleplov, hvilket kunne så være rigtig skægt og rigtig sjovt. Og en anden ting, som man så også skal tænke på med noget af det her, som jeg lige ser før, det er, hvor meget det vejer, fordi at den her plov her er sådan rimelig tung, og så kan man måske godt forestille sig, nu når jeg så løfter den der op, nu kan jeg så ikke gå hen og gøre det, og løfte den der bare med én hånd, fordi det vejer så meget. Det kan meget nemmere gøre, hvis der sidder op på traktoren. Fordi at man skal ikke køre igennem et ret stort hul, for det der lille stykke rundjern, der sidder deroppe på håndtaget, der det bøver. Og nu her, lige om 2 sekunder, så fortæller jeg måske en lidt overraskende ting om det her, som ikke er skide godt. Først så tager vi en lille positiv ting, fordi at man kan jo sige, at rode med sådan en traktor der, og nu kan man så ikke se den, selvom jeg har løftet den op plov derhen bagpå, og alt muligt andet. Det er sådan lidt skægt, også specielt for en som mig, som nok aldrig nogensinde bliver helt voksen, fordi jeg synes, det er sjovt at lege med sådan nogle ting engang imellem. Men en ting, som jeg synes, der er en hage ved det der, det er, at det er ikke en skide god idé at bruge den her nede i køkkenhaven. Fordi at den er så tung, som den er. Og det har jeg så et rimelig godt eksempel på, hvordan at sådan noget, det udarter sig. Fordi at nu har jeg så i de foregående 3 år, inden sidste år, brugt traktoren der nede i haven der. Først så, ved du hen, pløje en tur frem og tilbage, og ned med det der skrammel der. Og så lige et par ture med haven bagefter, ikke? Og så er det sådan næsten fint og jævnt. Så skal man bare lige en tur igennem en rive, og så er man klar til at så. Men det er et problem, som vi har, det er, at vores køkkenhave ikke er sådan særlig stor. Og vi har sådan et skævt hjørne et sted. Og det betyder så, at den der traktor, der, den har mange køreture frem og tilbage. Og det gør så, at det der, man egentlig har gjort, når man har pløjet for ligesom at få jorden løsnet op og få det vendt rundt og sådan noget der. Så når man så kører harve bagefter, bong, så banker den jorden totalt sammen, og det bliver sådan rimelig hård. Og det var da en meget god måde at finde ud af forskellen på sidste år, fordi sidste år, der brugte jeg nemlig ikke traktoren der nede i køkkenhaven, fordi jeg har fået den der fine havefræser der. Og sådan en simpel ting som at trække sådan en rimelig stor gulerød op af jorden, det var meget nemmere, fordi jorden ikke var banket så hårdt sammen. Og man kan også sige, sådan en havefræser der, den blander jorden rigtig godt. For alle de der sjove ting, så er jeg blandet rigtig godt rundt, fordi en plov, den tager det bare lige den der guft, man har lagt på overfladen, og så vender den det ned, og så er det det, så har du egentlig sådan noget halvtræls jord til at lægge op på overfladen, når man vil. Så derfor så bruger jeg den ikke sådan helt vildt meget nede i køkkenhaven med, efter at have fået den der havefræser der. Så kan man sige, at det måske er sjovt at gå lidt af det, men en gang imellem, så kan man godt lige lege lidt med det. Og på en måde, så kan man sige, at det er trist, at jeg ikke har en meget stor grund eller andet. Fordi hvis jeg havde plads til at kunne lave en meget stor køkkenhave, så ville jeg lave sådan, der var plads mellem rækkerne til, at man så kunne ræs op og nier af rækket med den der travler der. Det ville da være rigtig skægt. Men der er så også nogle andre sjove ting, som jeg kan finde på at gøre med det der.
Men en helt anden ting, man kunne lave med sådan en lift der, som ville være meget smartere, måske på en måde, og også meget nemmere, det kan jeg så lige fortælle lidt om her til allersidst. Fordi at i stedet for at have det der håndtagværk der, man skal sidde op på sædet der og vende sig rundt og trække det der håndtag meget træls, og måske sådan halvvejs rydde en skulder af led og alt muligt, så kunne man nu gøre noget, der er meget smartere, fordi man kunne få sådan nogle fine el-aktuatorfætter, der virker sådan lidt ligesom et hydraulikstempel, som kører på 12 volt, som man kan bruge til sådan nogle havetraktorer der. Og en bitte hemmelighed, som jeg aldrig nogensinde tror, jeg har snakket om før, er nemlig, at sådan nogle har jeg et par stykker af til at lægge. Yes. Så når på et eller andet tidspunkt, jeg synes, de bliver rigtig, rigtig ske og rigtig, rigtig sjov, og jeg overhovedet ikke har noget som helst andet at lave, så vil jeg prøve at lege med de der el-aktuatorer på et tidspunkt. Fordi at, så kan man sige, at den ene af dem kunne jeg måske bruge til det der. Og den anden kunne jeg så selvfølgelig så bruge til noget andet. Ja. Nu sagde jeg på filmen for et par dage siden, eller hvornår det nu var, at jeg har flere maskiner til den der havetraktor her. Men nu valgte jeg så i dag kun at vise den der plov og sådan der hav der. Men noget af det andet, som jeg har, er der så nogen, der ved i forvejen, for jeg har den der vogn, der er til traktoren der, som egentlig ikke er en vogn, som bare er en jernramme og alt muligt andet, som jeg måske laver på et eller andet tidspunkt, hvis jeg ikke bygger en helt ny på et tidspunkt. Og igen, så bliver det først, når jeg får rigtig god tid til at lege med det. Men jeg har så også ligesom sådan en vejhøvel-ting, som jeg også brugte sådan lidt som sneplov på et tidspunkt. Og så har jeg faktisk også en trummel til den, fordi at når jeg engang imellem har lagt ny græsplæne, så skal jeg hilse og sige, at så virker det her med at klemme sådan noget jord sammen med sådan en traktor der. Og sådan der trummel der, har det sådan et stort emnerør, hvor der nok er i hvert fald 10 mm gods i, så den er tung af pummeren til. Og så har jeg så også lavet, så man kan fylde vand ind i den, så den kan blive endnu tungere. Og den er faktisk så tung, at en gang imellem, så skal man lige tænke sig om, når man kører rundt med traktoren her, for den ikke kommer til at sidde fast, fordi det er sådan lige før, at den ikke kan stå fast til at trække den, hvis man ellers ikke lige får drejet rundt omkring hjørnerne på den rigtige måde. Men de ting har jeg så valgt ikke at vise i dag, men på et eller andet tidspunkt, så skal jeg nok få dem at se. Og som da jeg snakker om på livestreamen her i søndags, så kan det jo måske være, hvis jeg laver den der åbent hus ting på et tidspunkt, og jeg finder det frem, og så liner det op udenfor eller et eller andet, hvis der er nogen, der synes, det er sjovt at se på det. Men man kan sige så, fælles for alle de der maskiner, jeg har, det er, at det ligner noget gammelt skrammel, fordi det er rusten og alt muligt. Den der trummel, jeg har til den, som jeg så også har lavet til den havetraktor, som jeg havde før, havde jeg faktisk på et tidspunkt malet sådan rigtig fint og flot, og noget med nogle ekstra hjul på, så den nemmere transporterer sådan noget der, men den ser så ikke særlig pæn ud mere. Men det er sådan noget, som man altid kan lave på et eller andet tidspunkt, hvis man synes, det er sjovt. Og nu håber jeg, at der er nogen, der synes, det her det var bare lidt skæg. Og hvis der er nogen, som også kunne tænke sig at se nogle andre ting med nogle andre sjove film, så har jeg sådan en lille opfordring til nogen af jer, som er ved at kigge med, fordi jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at der er en hel del sådan noget yngre mennesker, som er ved at følge med på min YouTube-kanal. Og hvis man er interesseret i at se nogle film, hvor man følger hele arbejdsprocessen, så har jeg faktisk lavet nogle enkelte af dem på et tidspunkt, og måske hen så længe, så laver jeg en mere. Fordi at for snart lang tid siden, der lavede jeg, som et eksempel i dag, en filmserie, som hedder Kreativ Genbrug, hvor jeg laver en ting herinde i værkstedet, kun ud af genbrug. Og der viser jeg så hele arbejdsprocessen fra jeg starter og så til det er færdigt, både hvor jeg står og svejser og leger med drejebænken og alt muligt andet. Og det var faktisk en af de første film, hvor jeg begyndte at bruge mit filmredigeringsprogram for at lave de der film der. Hvis der er nogen, der synes, at det er sjovt at begynde at snuse sådan lidt til, hvordan jeg gør tingene en gang imellem, og måske ikke ved sådan helt vildt meget om lidt forskellige ting og sager, hvor man skal gennemtænke nogle ting og sådan noget der, så kunne det faktisk måske være rimelig spændende at se den der serie der. Og den ligger der så også en playliste på, som hedder Kreativ Genbrug. Og nu skal den her film, hvis ikke være ret meget længere, så det var det for i dag.